To stjerneskud med Nana og Steffen Brandt. Det næste ønske i denne hype 3 går på Cock Robins Just Around the Corner. Den er blandt andet ønsket af Mette Johnson fra Karlslunde, Lotte fra Helsinge og Mette og Hanne fra Haslev, der gerne vil mindes en super lækker lejerskole på Bornholm i september, og som de skriver, det gør de bedst ved at høre Cock Robin med Just Around the Corner. Everything, only pleasure and pain. Wonder why I come here, head to my hands. Where else can I be cured? And the king of your mansion, a bone in your side, and a child to protect. The claims he Just Around the Corner med Cock Robin. Karina Pedersen fra Forvejle vil gerne høre en melodi fra Miami Vice, der hedder Crockett et eller andet, som hun ikke ved. Det ved til gengæld Skytten, der vil blive skideglad, som hun skriver, hvis vi vil spille Crocketts tema med Jan Hammer, og det bliver det sidste ønske i denne onsdags Hype 3. Tak for i dag.
Hej P3. Der blev Lytternes Blad ønsker i dag opfyldt af Marianne Dahl. Ja, syng bare, hvad enten det er Bach eller Beatles. Syng bare af fuld hals. Skrål af hjertet, for det er sundt at synge. Den, som synger, holder sig rank. Vi antager nemlig, at den syngende står oprejst. Derved rettes ryggraden, og følgen deraf bliver en hel hulen småting, som, trods deres ubetydelighed set hver for sig, dog i forening er af stor betydning for organismen. Det handler om at synge, når klokken er 6 i... Altså om halvandet minut. Kort om kanalen. Når aften solen skinner, og himlen den er blå, så går jeg ud i byen, der tager jeg trommen på. Der stemmer jeg min guitar, og står på venstre ben. Så blæser jeg i harpen, og giver min lille en. Herman er det, de hører her. En optagelse fra 1970'erne. Fra 20.05 til kl. 22 præsenterer Mick Schack en række optagelser af vidt forskellige art fra dette årti. Når violens toner svinger, så synger hver en fugl og sætter sig i træet, hvor tonen har sit skjul. Og tonen den er bryggen på malurt og alin, og kommer den imod dig, så bliver den lukket ind. Tralala. Klokken er 18. Radioavisen. Præsident Reagan og partichef Gorbachev er i gang med deres tredje forhandlingsrunde i Washington. På topmødets anden dag ventes regionale problemer at være hovedemnet. Det vil blandt andet sige den sovjetiske invasion i Afghanistan, situationen i Mellemøsten og krigen ved den persiske bugt. Amerikanske talsmænd venter ikke nye synspunkter fra sovjetisk side. Det var i går, Reagan og Gorbachev underskrev den aftale, der skal føre til, at alle landbaserede mellemdistanceraketter ødelægges. Eksperter fra de to supermagter forhandler nu.